Hej, internettet. Lige nu, der sidder Pedro Asbæk og jeg i et studie. Det er faktisk natholdet studie, Pedro. Det er vidunderligt. Vi er færdige med aftens program. De stak lidt af. Ja, af årsager, at man kan gå ind og se på TV2 Play, hvis man har lyst til det. Men, jeg vil gerne have lov til at undskylde til min kone. Til min mor og far. Til begge mine brødre. Og resten af den danske befolkning. Og din datter. Du glemte din datter. Hun sover på nuværende tidspunkt. Det er nok, men når hun så starter, altså jeg kan sige... Nå, internettet glemmer aldrig. Præcis. Så... Agnes, din far var en meget seriøs skuespiller. Indtil han mødte onkel Anders. Præcis. Sådan er det. Torsdags tradition er, at vi lige skal give en kop væk til en seer, ja, som har givet os det bedste tip i ugen, der er gået. Og vi skal til TV Syd, hvor der er en ung vært, der hedder Anders Købke Christensen. Og det er et klip, vi har vist et par gange i løbet af ugen. Det er et klip, vi er meget, meget glade for, og derfor er det ugens tip. Det handler om vaskebjørne. Og en mand, der sparker, han vil gøre det godt i NFL i USA. Ja. Er der noget, der piger dig eller noget? Ja, det er der. Ja, fordi min bror havde en vaskebjørn, som han havde i cirka 2 måneder. Den hed Vaskejohn. Det er en sand historie, det her. Den hed Vaskejohn. Og Thomas inviterede til en Friday Night Fight, men med de amerikanske fighter, dengang Tyson var på toppen. Ja. Og der kommer vi altså op, og så sidder vi i Thomas' lejlighed, og det her bur, som fyldte cirka en tredjedel af hans lejlighed, og der stank af Vaskejohn. Så kigger vi, og så lige pludselig, så er Vaskejohn væk. Nej! Og det er midt i den her boksekamp, og så er det Tobias', en af Thomas' bedste venner, han gør sådan her, ja! Fordi Tyson er ved at lave knockout. Og så kommer Vaskejohn flyvende in the middle of nowhere, ud af ingenting, og gør sådan her. Og angriber Tobias og krasser ham i ansigtet. Så vi er 5, 6, 7 skrigende drenge, der løber rundt og siger, den jagter os, den jagter os! Så måtte mine forældre komme dagen efter, fordi min bror havde ikke kørekort dengang. Så måtte mine forældre komme dagen efter og betale en, der hed Finn. Kører Finn. Et eller andet 4.000 kroner for at køre den til Jylland. Og putte den på en gård. Og siden dengang har jeg hverken hørt eller set noget til Vaskejohn. Jeg tror stadig, at Tobias har et krasmærk. Jeg har så mange opfølgende spørgsmål. 1. Er det lovligt at holde vaskebjørn som kæledyr? 2. Hvor fanden køber man vaskebjørn henne? Det var de vidunderlige 90'er, ikke? Godt. Jeg vil sige, at alt med den historie med Vaskejohn, ikke, ja, er fuldstændig perfekt i forhold til det, Anders han gør. Det er dog ikke en desværre så en ægte vaskebjørn. Men vi stiller om til TV Syd. Prøv at se den her lille fyr. Er den ikke sød? Med sin stribede hale og med sine små banditbriller. Den hedder Procyon lotar, en vaskebjørn. Sådan nogle, de hører naturligt til i Nord- og Mellemamerika. Der er rigtig mange af dem i USA. Og når amerikanerne de får øje på de her små fyre, så får de lyst til at gøre sådan her. Og så er Vaskejohn ud af studiet, og der vil jeg sige... Men også hvorfor? Ja, fordi man kan, og fordi han rammer den rigtig godt. Vi har den lige slow, og prøv at se, hvor tilfreds han også ser ud, når han siger, så kan du lære det. De kan lige at gøre Vaskejohn sådan her. Bam! Så er det ud med dig, og se der. Den nej, han laver den der. Ja, den ramte jeg fuldstændig spot on. Det er godt. Det er de tusind flits der, ikke? Det er et godt tip, og derfor vil vi godt sende en kop til en natholdsseer, der har verdens længste navn, Christian Clement Østergaard Christensen. Tusind tak for tippet, Christian Clement Østergaard Christensen. Du har vundet en kop, og den sender vi. Og sidder du derude lige nu og tænker, jeg kunne også godt tænke mig en natholdskop, så tip os på en af overstående adresser, når du ser noget i fjernsynet eller på internettet, hvor du tænker, det er lige noget for natholdet. Så er koppen din. Det var ugens tip. Ja.